Nu se. Jeg vil nu vise jer et mega cute pensel. Den er lige her. Jeg synes, den er virkelig sød. Pæn. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Og ja. Den er. Lige der. Jeg synes, den er virkelig smuk. Ja, den er så fin. Som jeg gerne vil, som jeg tænker, det er, at denne her er syg. Jeg kan se, der er en lille bitte smule stikker ud. Lige der. Lige det ikke. Hun kan se nu af den. Hun kan se nu. Det er sådan. Ja, det er sådan virkelig pænt. Før der var den lige her. Lige der. Men det er den så ikke. Men ja, nogle gange er lidt dyr. Så nu har jeg jo vist denne her. Jeg synes, det er spændende. Derfor vil jeg lige sådan her. Jeg ser, hvad den lever. Ikke helt så godt, som jeg har kunnet. Det er det, jeg kalder et pensel. Og det er ikke for vold. Det er fordi, at når en pensel bliver bange, så bålet snød gemmer sig på sig, så det er overhovedet ikke løgn. Det er den ægte en. Se, den lever. Det er ikke vildt. Jeg er ikke sikker, om jeg fortræder den her sød nok, den harmløs. Men den tror jeg er lidt af syg. Og jeg vil sige bye bye alle folk. Og så ses vi i næste video.